Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Stil dine spørgsmål på Facebook, Twitter eller sms. Velkommen til. Og god aften. Kan jeg se jer? Mit navn er Christian Have, og velkommen til programmet Spørg direkte her på DK4. Jeg glæder mig rigtig meget til at komme her. Og det er jo lidt usædvanligt, at der ikke er nogen værter, og det synes jeg er super spændende, at vi kan snakke direkte. Jeg kan lige kort præsentere mig selv. Jeg startede min karriere. Jeg er kommunikationsmand. Jeg har mit eget kommunikationsbyrå i dag, der hedder Hæve Kommunikation. Men jeg startede min karriere for mange år siden ved at prøve at vinde Dansk Melodi Grand Prix. Måske nogen af jer kan huske, at der var noget, der hed Boom Boom og Mabel. Og jeg var altså noget mere langhåret, end jeg er i dag. Øh, også lidt yngre. Og det var mig, der stod med den store tromme på maven. Øh, med hjertet på. Og øh, det er der jo mange, der måske stadigvæk kan huske. Også øh, nogen, der er født lidt senere. Fordi det blev sådan lidt kultagtigt. Øh, og det kan man sige, øh, sådan tre minutter dengang i tv i 1978. Hvor der var én kanal. Ikke nogen sociale medier. Ikke nogen Facebook, ikke nogen Twitter eller noget. Der kunne man faktisk godt blive berømt i Danmark på tre minutter og synge en sang. Det blev vi i hvert fald. Og vi turnerede faktisk rundt i Mabel i seks år og endte i New York, hvor vi spillede alle rockklubberne, og der kaldte vi os Lion. Og vores forsanger, Mike Trump, da vi opløste gruppen, Uh, han fortsatte i noget, der hed White Lion, som faktisk blev ret kendt og fik en etter i USA. Uh, og Mike uh, fik sådan set den store drøm opfyldt. At blive kendt, som man nu går rundt og snakker i skolegården om, og så uh, lave etter i USA. Uh, han spiller stadigvæk og synger rundt omkring i verden. Det gør jeg så altså ikke. Så jeg har så mit kommunikationsbyrå, og vi formidler en masse af de ting, I måske ser. I tv, radio, reklamer for, altså musicals, koncerter, grønt koncert, kongelige teater, festivaler, øh, alt muligt forskelligt inden for kunst, kultur, øh, humanitære organisationer. Super spændende. Øh, jeg startede selv i min lejlighed og lånte 10.000 kroner med en skrivemaskine, og i dag er der 20 ansatte i København og fire i Aarhus. Så det, det er blevet til, til lidt mere, end da jeg startede. Og det er selvfølgelig super sjovt og, og dejligt, at man har kunnet gå fra at være musiker og så gå over på den anden side af skrivebordet. Og jeg vil sige, at nogle af de måske største øjeblikke inden for musik, øh, som jeg havde efterfølgende, det var selvfølgelig at få lov til at lave PR-kommunikation og arrangere, medarrangere øh, Michael Jackson i parken. Hans sidste optræden de to store udsolgte koncerter med King of Pop øh, og så Whitney Houston. Og en række andre store navne, som jeg så fik lov til ligesom at stå og formidle og kommunikere, i stedet for selv at stå og spille krydderne på scenen. Så det har været en spændende rejse. I dag er det selvfølgelig spændende at kigge tilbage på, men det er også spændende at kigge frem og se på den verden med fake news og en masse skal vi sige, udfordringer i relation til kommunikation. Uh, fantastisk mange muligheder. Uh, og vi er jo på 24-7, og det er både fantastisk spændende, men det er selvfølgelig også nogle store udfordringer. Og jeg føler, at det har været et privilegium at ligesom være med fra næsten skrivemaskinen, og så til i dag, hvor vi er med smartphones og iPads, og hvad der så ellers er på vej. Uh, så hele den rejse i kommunikation og medieverden, som jeg har fået lov til at, at, at have, synes jeg har været super spændende og, og meget berigende. Øh, og i dag, øh, når man står og ligesom har en virksomhed og er blevet etableret, øh, når man så er ude og hører en koncert mange gange, så tænker man, der var også den gang, hvor det bare at have 100 kroner på lommen og kunne købe øh, lidt toastbrød og noget spaghetti og sådan en tube ketchup, øh, det var man rigtig glad for. Så der er også noget med øh, ydmyghed af en meget god ting at have med. Uh, og meget godt lige at tænke tilbage på, hvordan det hele startede. Uh, jeg har også fået, uh, fået fornøjelsen af at arbejde med mange store og kendte kunstnere gennem årene, uh, som har været meget spændende også. Og måske den, vi har jo alle sammen en eller anden, uh, skal vi sige, lidt skøtsengel, eller en, en mentor, eller en, der ligesom sætter en i gang og hjælper en. Og man kan sige, at min skøtsengel, det var så Bodil Lutzen, som jeg mødte som den allerførste da jeg havde besluttet, at nu måtte jeg hellere starte mit eget lille virksomhed, og det var hende, der lånte mig 10.000 kroner til en skummaskine. Og øh, ligesom satte mig pænt i gang og gav mig et blit skub, øh, og på den måde har vi jo alle sammen nogen, der ligesom skal hjælpe en. Og hun var også den, der ligesom lærte mig, at øh, hvis, der kommer, hvis der kommer nogen, der virkelig er talentfulde og beder om lidt hjælp, så skal man også huske at åbne døren. Øh, selvom man måske er travlt og er stresset. Det gjorde hun for mig, så det prøver jeg stadigvæk at gøre. Specielt når der kommer nogen, som ligesom er i starten af deres karriere i dag. Og som har brug for et lille skub. Det har vi jo alle sammen ind imellem. Så jeg vil sige, at, jeg har fået en, synes jeg selv, en, en magisk rejse, hvor jeg fik lov til at være udøvende musiker, jeg fik lov til at se hele verden, spille koncerter, bo i Spanien, USA, turnere i hele Europa, komme hjem og så have muligheden for at starte op selv, og så komme til at arbejde inden for kunst- og kulturverden. Super spændende. Og et privilegium, at man har ligesom kunne være med på hele den rejse. Og selvfølgelig har man også indimellem lavet nogle skæver der, og nogle fejl, og gået en vej, man ikke skulle. Men øh, det lærer man også af. Så jeg vil sige, vi skal nok alle sammen turde begå fejl og have modet til at indimellem turde tage springet, og, øh, også selvom det gør lidt ondt, hvis vi slår os, fordi det er måden, vi ligesom kommer, kommer videre på. Så øh, det, er, det er ligesom min lille rejse, og, øh, og i dag så, så øh, prøver jeg at gøre rigtig meget for ligesom, at hjælpe øh, dem, der skal ind i branchen eller øh, som har brug for lidt råd og vejledning. Det første spørgsmål kan jeg se, det er fra Anna. Og hun spørger, hvad jeg kan give af råd, hvis man gerne vil ind i kommunikationsbranchen. Jeg vil først og fremmest sige, Anna, at kommunikationsbranchen er jo fra jeg startede til i dag blevet en branche, som der virkelig er gang i. Altså, der er rigtig mange jobs. Der er en vældig udvikling i hele branchen. Og hvis man er god, jamen så er der også virkelig nogle fremtidsmuligheder i at gå ind i kommunikationsbranchen. Så det er jo altid rart at vide, inden man ligesom beslutter sig for, om man vil ind i den, at det er en branche, der er i fremgang og udvikling, og det tror jeg, den bliver ved med. Det, som er vigtigt i dag, det er, at man ligesom har sit teoretiske fundament i orden, altså det vil sige... Der er forskellige kommunikationsuddannelser på RUG og Københavns Universitet og Aalborg Universitet, hvor man kan ligesom lægge forskellige niveauer på, hvad man selv er interesseret i. Er man mere interesseret i det digitale, det visuelle osv.? Så man skal ligesom gøre så klart, hvor er det måske ens talent virkelig er. Er det, det skrevne ord, eller er det mere visuelt? og så ligesom specialisere sig, fordi jeg tror, at nøgleordet i dag, det er specialisering, at man bliver rigtig, rigtig god til, til det område, man, man ligesom kan. Øh, det med at være meget general og være god til lidt af det hele, som jeg vil sige, min generation har været, vi har været det, man kalder generalister, øh, der er helt klart nok mere brug for specialister i dag. Så, så det er i hvert fald det første råd, den anden ting, det er også, at man skal ligesom gå ind i det, fordi man brænder for det. Altså ikke kun for, at man kan få et job. For det at være i kommunikationsbranchen, det er egentlig lidt af en livsstil. Altså, man skal som regel også arbejde efter arbejdstid. Mange gange. Man skal også være til rådighed. Man skal jo agere, hvis der lige pludselig er et eller andet, som der skal tage stilling til. Øh, der kan være krisekommunikation, der kan være alt muligt. Og det vil sige, at det, skal, det bliver en form for livsstil at være i kommunikationsbranchen og være kommunikatør. Det skal man ligesom også gøre op med sig selv. Og hvis man også gerne vil have nogle børn og noget andet, så skal man jo i hvert fald øh, søge et sted hen, hvis man er ansat, som har en forståelse for, at der også er nogen, der, skal, der har et hjem og, og nogen, noget familie og pas. Så, så man kan sige, en af udfordringerne ved at være i mediebranchen og kulturbranchen, det er selvfølgelig, at den mange gange kører også om aftenen. Og det skal man ligesom, det skal man ligesom være parat til, at når ja, der er altid løsninger på det, men man skal være parat til, at det er 24/7, man er på, og man skal synes, at det er superspændende, og det er ikke kun et arbejde. Så, så man skal have det, den ekstra dimension, den skal man ligesom have med. Så vil jeg sige dig, at der er til gengæld også et superspændende job, og man ved aldrig, hvad der sker i morgen. Og jeg kan kun anbefale, at man går ind i kommunikationsbranchen, fordi det på mange måder er en verden, der jo kommunikerer med hinanden på alle mulige platforme i dag. Og det vil sige, at det er en superspændende branche at være i, og det er noget, der optager folk og virksomheder og samfund, og det bliver ikke mindre de kommende år, så... Så der vil jeg sige, at det er mine bedste råd. Og så først og fremmest have sine værdier på plads. Altså stå fast på det, du står for, og det, du synes er vigtigt. Det skal man også kunne. Fordi det er klart, at der kan komme nogle gråzoner. Man kan blive bedt om at kommunikere noget, som man ikke er enig i, for eksempel. Og der skal man jo ligesom være klar over, hvor man selv står. Så jeg plejer at sige, at man skal stå med sine ben solidt plantet, øh, og så også vide, hvad ens egne værdier er. Øh, og så vil jeg til gengæld sige, så, så, bliver, så venter der rigtig meget sjov, skæg øh, og spændende udfordring. Så det er i hvert fald de bedste råd, jeg kan give dig. Og så i hvert fald sige, pøj, pøj, og øh, øh, måske også sørge for at få noget praktisk erfaring. Det vil jeg bare lige sige. Altså, jeg sagde det der teoretiske før, men altså, sørg også at komme ud og få sorte fingre derude. Ved, hvad det egentlig er, når man er derude. Så er der kommet et spørgsmål på SMS, hvordan min hverdag ser ud helt lavpraktisk. Ja, den ser meget forskellig ud, fordi jeg arbejder jo både i hele landet, det vil sige hele Danmark. Så det vil sige, er der nogen, der kender DSB's afgangstider og tog og kupere, så er det mig. Så er jeg en af de mærkelige, jeg ved ikke hvor mange, der er tilbage, som aldrig har haft et kørekort. Så jeg har altså ikke fået taget det, det vil jeg bare lige understrege. Jeg har aldrig haft et. Og hvordan jeg har sluppet igennem alt det, jeg skulle, og transport uden at få det, hver gang jeg tænkte, nu skal jeg lige tage det, så kom der noget i vejen. Så hvis jeg er i København, så cykler jeg rundt til alt. Øh, måske lige med undtagelse, da jeg skulle herud, hvor jeg tænkte, nu giver jeg mig selv en taxa. Men ellers, så, så er det på cykel. Så er det tog, øh, så er det offentlige transportmidler, så er det gode venner, jeg kender, øh, eller også så kan jeg køre med nogen. Så på den måde kommer jeg frem i Danmark. Når jeg skal arbejde internationalt, hvad jeg også gør, Jamen, så, så er det selvfølgelig med fly og alt muligt andet. Men ellers, så kan man sige, så, så vil jeg som regel bevæge mig rundt på cykel. Og man skal som regel stå op, det gør jeg der ved syvtiden. Øh, fordi mange af de møder, jeg har, de starter mellem 8 og 9. Øh, jeg kan godt have 10-12 møder på en dag. Det kan også være, at jeg skal holde nogle foredrag, øh, workshops, noget andet skal også lige kigge forbi firmaet en gang imellem. Så det vil sige, at min dag, det er altid en hverdag cirka på 12 timer. Hvis jeg så har nogle ting, hvor jeg gerne vil se nogen og så videre, så skal det som selvfølgelig være om aftenen. Så ofte, så har jeg ligesom sådan det sociale fra 7-8 stykker om aftenen, og så til til 11-12 stykker, og så på hovedet i seng, og så op næste dag. Så man kan sige, at det, det er forholdsvis stramt disciplin, der skal til. Men det er også fordi, jeg har så mange spændende ting at lave, så det er jo også et valg. Så har jeg købt, jeg bor her i København, på Frederiksberg, i en lejlighed, og så har jeg så købt over i Jylland, ved, uden for Fredericia, ved Vejle Fjord, sådan en gammel skole, restaureret, Øh, fordi jeg havde brug for naturen og fordi jeg lavede så meget over i eller laver så meget over i Jylland med opgaver og så videre, så var det rart ligesom at have et sted i stedet for hotel. Så det har jeg så der, og det vil sige, jeg har privilegiet at flexe mellem storbyen og landet, øh, og det er faktisk den perfekte mixture af, af land og by. Så øh, jeg vil sige, jeg har aldrig haft det så godt ved at kunne ekoflexe så når man er træt af byen, så ud og høre fuglene, se på hestene og køerne og nu når foråret nærmer sig, så er det jo bare et kæmpe privilegium at man har et sted øh, ude i landet. Så for eksempel her i morgen, der vil jeg tage afsted på weekend over i mit øh, fritidshus, og så begynder at kigge på haven, der nok snart skal Skal have en lille omgang, det skal man begynde at tænke på. Så øh, og så har jeg så altid Øh, nogle ting, der skal skrives eller tage stilling til også i løbet af en weekend. Så for mig så er, så er, er det en livsstil, vil jeg egentlig sige. Nogle gange så, så glemmer jeg helt at holde lidt øh, fri, og så må man jo hellere tage en ferie en gang imellem. Øh, og et af de steder, jeg ynder at tage hen på ferie, det er så Ægypten, som jeg synes er et af de mest spændende lande i verden, på grund af det gamle historie med templerne og pyramiderne, og som... Øh, også et meget fantastisk spændende folk. Så der tager jeg så, og der er det godt vejr i Ægypten, når vi har vinter. Og det vil sige, det er perfekt at tage derned i november, december eller februar, marts. Så det er ligesom der, jeg holder min sommerferie. Det er, fordi jeg synes, det er skønt at være i Danmark, når det er sommer. Så som regel, så vil jeg ligesom bruge den mørke tid til at tage til solen. Men ellers, en dag for mig vil altid være sådan 12-13 timer, øh, fuld gang i den. Og, øh, og så selvfølgelig en gang imellem skal man jo også ud til filmpremiere eller teaterpremiere, øh, og selvfølgelig se nogle af de projekter, som øh, firmaet er involveret i. Og der er noget hele tiden. Det kan jeg love for. Så, så det er ligesom... Det er det, man skal være parat til, som jeg snakkede om før, med, med hensyn til, at det er en livsstil. Man skal synes, at det her er sjovt, fordi hvis man ikke gør det, så føler man selvfølgelig, at det er noget hårdt at være på hele tiden. Og så er det klart også, at mange ofte får lidt stress af at være med deadlines og andet, så man skal også ligesom have en vis robusthed selvfølgelig for at være i den her branche og synes, at det er kommet lidt ting i seng, og så videre, at det, det er okay. En af de ting, jeg har lært i hvert fald med det, det er, uh... <laughs> nu kan jeg se, der kommer en rigtig fin spørgsmål så så der er en, der spørger, om jeg havde en vild ungdom. Uh, og det vil jeg sige, når man er i uh, musikbranchen, så vil den altid være forholdsvis vild. Uh, det kan ikke undgås. Der er mange, Vilde folk Både på scenen og uden for scenen Og Det gør jo også Når man nu starter forholdsvis Tidlig i sit liv med at være musiker Som jeg har gjort At meget af det man virkelig Gerne vil prøve Og prøve sig selv af Og de store fester Og alt det der Det får man jo gjort og det kan jeg jo i dag være rigtig, rigtig glad for, fordi jeg synes ikke, jeg har så meget øh, til gode. Så i dag kan jeg godt holde en disciplin og sige, jeg behøver, jeg behøver ikke de store fester og party i dag, fordi jeg har ligesom haft dem. Øh, det har man jo, når, når man er i musikbranchen og turnerer rundt. Så er et turnéliv vil altid have en øh, stor grad af øh, fester. Øh, man møder mange mennesker, der vil altid bagefter, når man har. Er på scenen, og det kender alle, der, der er på scenen, så er det svært at falde ned igen. Altså, andralinen, det hele, det pumper, man er i gang, så det vil sige, måske sent om aftenen, så er man faktisk super, super frisk, fordi man har været på. Og det vil sige, så skal der selvfølgelig ske noget for at komme ned igen. Så det plejer altid at være, vil jeg sige, fest. Øh, og det var der også for mig, helt klart. Og den tid, hvor vi bosatte os i Spanien, Uh, hvor vi var i halvanden-to år. Det var en fantastisk tid, og vi, uh, vi var absolut uh, et topmavn i Spanien, og tjente masser af penge, og det var en uh, kæmpe oplevelse, og der er legendariske historier, vi kan fortælle hinanden, når vi mødes en gang imellem, uh, om alle de ting, som vi lavede dengang, og hvor man tænker, fantastisk, man er fra det, uh, og man kan sidde her i dag, og det tror jeg, mange vil sige. Men også en god måde at få løbet hornene af altså, sådan vil jeg sige det. Og jeg tror, det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi accepterer, at en ungdom er også at prøve nogle grænser af. Det er også at teste sig selv. Det er også at finde ud af, hvor man selv er henne. Og hvis man ikke skal gøre det der, hvornår skal man så gøre det? Og jeg synes, at nogle gange er det ikke så heldigt, hvis man er kommet op i sådan 50 plus, og man begynder ligesom at sige, nu må jeg leve min ungdom ud. Øh, fordi så kan det godt blive en lille smule pinligt. Øh, Så jeg foretrækker at have gjort det. Jeg kan kun anbefale det til alle unge. Få testet jer selv af. Øh, lav alt det, I skal lave. Øh, og få det gjort, mens der er mulighed for det, i stedet for senere hen i livet at være frustreret over, at der var mange ting, man ikke fik gjort. Øh, man ikke fik prøvet af. Det kan også være kærlighed, det kan være partnerskaber, det kan være rejser, det kan være fester, det kan være alt muligt. Jeg synes, det er meget vigtigt, at man, øh, man lærer sig selv at kende på den måde også. At man tør øh, begive sig ud, og det er ikke en opfordring til at eksperimentere med alle mulige stoffer og alt muligt, fordi det har jeg for eksempel aldrig gjort, men, men øh, jeg synes, at man alligevel skal teste sig ud i så meget, man nu kan, for, for ligesom at lære sig selv at kende. Og, og det er måske det, der er vigtigt med en ungdom. Jeg ser i dag, synes jeg, mange unge, som ligesom er så optaget af karrieren og sin uddannelse, og at skulle blive en succes, at de siger, jamen, så venter vi med <laughs> den vilde ungdom, indtil vi bliver ældre. Og så kender jeg desværre også ret mange, som stadigvæk ikke har fået taget hul på ungdommen, og det er, det synes jeg er lidt sødt. Så jeg synes, I skal, I skal kaste jer ud, rejse ud, opleve verden, se verden. Det behøver, det kan være vildt på mange måder derude. Det kan også være, at I ønsker at se noget ud i Afrika, eller prøver jer selv af i noget NGO, socialt arbejde osv. Det kan også være en vild oplevelse. Men øh, bevæger, altså der er ikke noget vigtigere end vi hele tiden, er nysgerrige. Nysgerrige efter at vide noget, nysgerrige efter spørgsmål, I efter at møde nye mennesker, andre kulturer, fordi på den måde bliver vi også åbne for, for det, vi ikke kender, det, der er fremmed for os. Så det synes jeg er rigtig vigtigt. Det har i hvert fald været, været en af de ting, jeg har været glad for, at se meget af verden og møde masser af forskellige folkeslag og have venner mange steder i verden og forstå, at, at vi egentlig har de samme drømme og ønsker, øh, om vi bor i Sydamerika eller i Kina eller i Lykstør, så er vi sådan set meget ens. Så, så det kan jeg kun anbefale. Så det er en rigtig god ting. Øh, så kommer der et spørgsmål her, hvad der er god og dårlig kommunikation. Øh, jeg vil sige, det vi ser i øjeblikket med fake news, øh, øh, spin, øh, det er det, jeg vil kalde rigtig dårlig, men også farlig kommunikation. Fordi kommunikation kan jo mange ting. Den kan oplyse os, den kan glæde os, den kan gøre os klogere, eller den kan også manipulere os, den kan få os et sted hen, som vi slet ikke burde. Det vil sige, at kommunikationen er tvækket svært. Og det har den har jo altid været, det er ikke noget nyt, men det, som jeg mener er den gode kommunikation, det er det, der vil noget godt. Og det behøver ikke at ville noget godt på et stort niveau, men det vil sige, hvis man skal formidle omkring en teaterforestilling, jamen, så prøver man at fortælle så, så korrekt som muligt omkring den. Selvfølgelig vil man i kommunikationsbranchen sige, vi, vi fortæller så positivt, vi kan om den. Men det skal være korrekt. Det skal være i orden. Det skal være troværdigt. Og det er for mig den gode kommunikation. Den gode storytelling er det, at man laver en fortælling, som folk kan spejle sig i, de kan føle, de kan identificere sig med den. Og det, vi vil kalde mange gange spin, manipulation, fake news osv., er alt det, som prøver at få folk kørt hen et sted, hvor man ligesom kan sige, man får dem til at gøre det, man gerne vil have. Det er der mange, der er rigtig dygtige til. Øh, og, og det er jo så det, vi skal passe på, at vi kan skelne mellem, hvad der er god og dårlig kommunikation. Det kan være utrolig svært i dag. Det vil jeg bare sige. Selv for os, der er i branchen, kan det være rigtig, rigtig svært. Og derfor er det så vigtigt, at vi prøver at gøre vores bedste, når vi skal kommunikere. Og det tror jeg, de kommende år kommer vi til at snakke rigtig, rigtig meget om, hvordan er det, vi scenesætter os selv på Facebook, Instagram osv.? Hvad er det, vi fortæller om os selv? Og jeg tror, vi vil se en kæmpe bølge om, at vi skal til at fortælle om os selv, og vi skal kommunikere på en troværdig måde, så vi kan stole på hinanden. Jeg tror, det, at vi kan have tillid til hinandens kommunikation, og ikke lave mobbning, øh, alt muligt, det tror jeg simpelthen bliver afgørende fremover. Man kunne egentlig sige, at den kommunikation, der ligesom venter om hjørnet, er måske en kommunikation, der er baseret mere på både lidt moral, etik, og også bæredygtighed, altså at det er en kommunikation, som, som vil noget godt, og som øh, får os til at blive en lille smule klogere på verden. Det er i hvert fald det, som, som, jeg prøver at arbejde på. Og så en gang imellem lykkes det ikke. Man skal også lade sine fejl, men man, man siger, at hvis man prøver at gøre sit bedste, så er det i hvert fald, så er det i hvert fald et skridt på vejen. Og øh, det tror jeg, vi kommer til at snakke rigtig meget om. Jeg tror, det bliver en, et kæmpe issue, for vi har set, med alt hvad der er sket omkring Facebook og så videre her de seneste måneder, øh, de ting som sikkert også vil komme i i hele resten af 18 omkring øh, sociale medier og så videre, hvordan vi kommunikerer, hvad det egentlig betyder når vi ikke kommunikerer korrekt, øh, at alt det det bliver det bliver en en ting vi kommer til virkelig at tage nogle store diskussioner om ude i det offentlige rum også. Og der vil være en masse omkring lovgivning, rettigheder, beskyttelse af data, som jo kommer med en ny datalovgivning her. Og alt sammen jo fordi, at kommunikationen for så vidt er så virkningsfuld. Altså det at kommunikere er simpelthen bare så vigtigt, at vi gør det ordentligt. Og hvis den bryder sammen, så har vi altså et problem. Og det er jo det, vi begynder at se, når vi ikke kan snakke sammen mere. Altså, når vi begynder bare at være så uenige, så vi ikke kan have en ordentlig debat, når vi bliver så sure på hinanden, så vi ikke overhovedet lytter til, hvad den anden mener, jamen så begynder vi at have det, vi kalder et nedbrud i kommunikationen. Og det tror jeg, vi alle sammen kender, når vi skændes med vores kæreste eller andet. Altså, det tager sin tid at blive gode venner igen, og der er måske ikke den fedeste energi. Så derfor er det et område, som som jeg tror, der bliver meget fokus på, og som vi alle sammen kommer til at tage stilling til med vores venner, vores familie, på vores arbejde, at vi skal til at tage os mere sammen for at kommunikere på en lang, langt bedre måde, end vi har gjort. Og også bruge alle de muligheder, vi har på en bedre måde, end vi har gjort indtil nu. Så, så det vil nok være mit svar på, hvad der er god og dårlig kommunikation. Der er det, om den, om, om den beriger os det vi bliver udsat for, eller om den faktisk udnytter os. Det vil jeg sige. Det, det er nok sådan, jeg vil se god og dårlig kommunikation. Men det er et, et super øh, spændende område. Så er der kommet et spørgsmål fra Søren om esoterisk filosofi er noget for alle. Og øh, det er jo nok fordi, at Søren ved lidt om, at at det, det er noget, som jeg har beskæftiget mig med i, i et langt stykke tid. Jeg vil, hellere, jeg vil nok hellere sige, at det at interessere sig øh, filosofisk til livet som sådan, øh, det at interessere sig for, hvorfra vi kommer, altså ture og stille nogle store spørgsmål, øh, det er noget, som vi alle sammen, og vi alle sammen som mennesker, har brug for at stille. Øh, nu har jeg selv tre børnebørn, og øh, den eneste er 6, 4 og så 10 måneder, og ham på 10 måneder, eller snart et år nu, øh, han, han taler ikke. Men de to andre, de stiller jo de der store spørgsmål, altså hvor kommer vi fra? Og øh, hvad sker der, når vi nu dør? Og de spørgsmål, dem stiller vi jo som børn, de store spørgsmål. Og øh, så glemmer vi ligesom at stille dem på et tidspunkt i vores voksenliv, og så når vi nærmer os at skulle afsted herfra igen, jamen så begynder vi at beskæftige os med dem. Og det, jeg synes, der er vigtigt, at vi mennesker begynder på, det er ligesom at turde stille de her spørgsmål, være nysgerrige, også som voksne, selvom vi er travlt med vores arbejde, og give os tid til at fordybe os i de her spørgsmål. Giv os tid til at sige, hvis vi skal prøve at nærme os, hvad er ånd, hvad er sjæl, Øh, hvordan, hvordan skal vi forstå det? Jamen, så ligesom prøve at dykke ned i det og sige, jamen, hvad, hvad mente de I, i det gamle Ægypten? Hvad mente de over indkærende i Sydamerika? Hvad, hvad mente de gamle kineser omkring det? Skal vi hente noget af den gamle viden med nu, i dag? Øh, hvad havde grækerne fat i? Historikerne? Øh, det humanistiske menneske, oplysningstiden? Altså, al den historie, der ligger, øh, den synes jeg er vigtig, vi får fat i, og så får vi et, et filosofisk greb på det. Det vil sige, at vi begynder at dyrke det at filosofere igen. Jeg taler ikke om, at vi skal studere på et universitet alle sammen, men det at vi begynder at filosofere, er jo, at vi begynder at reflektere over os selv, den verden, vi er, det er en del af universet og derfor så vil jeg så sige at esoterisk filosofi som jo er et mindset en, en måde at tænke på og filosofere over universet og kosmos og hvorfor vi er her ja det mener jeg at ud et stykke ud i fremtiden så vil det være noget som mange flere mennesker bliver nødt til presset af omstændighederne at begynde at fokusere på at det bliver en del af deres liv jeg synes, at vi, jeg kun taler for mig selv selvfølgelig, at af min generation og jeg selv, indtil jeg begyndte virkelig at dykke ned i det her, der har vi ikke været så gode til at turde stille de her spørgsmål. Vi havde travlt med at få et velfærdssamfund op at stå, at blive succesfulde der, hvor vi var i vores karriere. Vi var så bange for ikke at lykkes. Jeg håber, at de kommende generationer vil være meget mere optaget af at blive et helt menneske. At forstå, at menneske er andet end bare en krop og nogle organer, men selvfølgelig også har en bevidsthed, har den abstrakte tanke øh, og kan filosofere. Og den abstrakte tanke, det er jo den, som gør, at, at vi kan stille de her store spørgsmål. At vi kan skabe kunst at vi kan abstrahere over noget, vi oplever, og så skal vi sige, komme med nogle bud på det i billedkunst, eller musik, eller teater, eller video, film. og det er derfor, jeg holder meget af kunsten, fordi den er et udtryk for, at mennesket er åndfuldt og har en ånd. og det synes jeg er, meget smukt. det er ikke alt kunst, der er lige godt, men, men det, det er det, der får os til at minde os om de større spørgsmål. Og måske også, øh, at der er mere selvfølgelig end bare det her liv. Det er selvfølgelig en helt anden øh, ting. Øh, men øh, jeg, jeg synes, det er spændende ikke at komme med færdige svar på, for der er ikke nogen sandhed her. Øh, for den er relativ for ellers så bliver det bare lige pludselig en religion eller en fundamentalistisk øh, øh, retning. Men at vi, vi simpelthen bare er nysgerrige og siger, hvad nu hvis? Og at vi begynder at. Og også jeg vil egentlig sige tryk på den kontakt, som børn har med fantasi, magi, og sige, vi tror også på mirakler. Alle ting er mulige. Det synes jeg kunne være spændende, hvis vi fik det den dimension med i de kommende årtier uh, i en stadigvæk mere uh, digitaliseret verden. Så derfor så synes jeg, at uh, samfundet i dag mangler helt klart noget åndfuldhed, mangler den åndelige dimension og mangler modet til, at vi også tør snakke om det som lige så naturlige ting. Så jeg plejer at sige, at når vi går i fitness, super godt for vores krop, og så skal vi også en gang imellem til åndelig fitness. Så det håber jeg, Søren, var, var lidt af et svar. Det er klart, at hvis vi skal ind i de store øh, dimensioner og dybder omkring esoterisk filosofi, det, det kan ikke lade sig gøre her, men jeg håber, at det var noget af et svar. I hvert fald så, så er det det, som, som jeg i hvert fald synes er, er vigtigt, øh, at vi får det med. Og der kunne man egentlig sige det meget enkelt også. Det vigtigste er nok, at vi i de kommende år bringer mennesket tilbage i centrum fordi når jeg tænker på vores sundhedsvæsen, jeg tænker på plejehjem, jeg tænker på mange af de mennesker, som er svage og som har brug for omsorg, øh, der synes jeg, det er utrolig vigtigt, at det ikke kun bliver kunstig intelligens, robotter og andre ting, som skal tage sig af andre mennesker, at vi faktisk vælger, at de bedste overhovedet til at drage omsorg øh, og passe andre mennesker, pleje andre øh, mennesker, det er sådan set andre mennesker. Så jeg har ikke rigtig fattet den der top-begejstring for, at nu, nu der er der alle mulige kunstige og robotter osv., og der kan udføre det arbejde, som handler om det mest grundlæggende, nemlig at vi kan vi mennesker kan hjælpe hinanden. Øh, jeg har ikke forstået begejstringen for det. Og jeg synes, at øh, vi, skal, vi skal ligesom holde fast i, at mennesket er i centrum for den udvikling, der kommer. Og så på den måde, så kan teknologi, som er supergodt, øh, øh, digitalisering og alt muligt andet, tjene mennesket. Men det skal ikke være dem, der kører udviklingen. Og det er nok, øh, tror jeg, noget af, af det, vi også kommer til at beskæftige os med. Så kommer der et helt lavpraktisk spørgsmål oven på filosofien her, og det er, om man kunne forestille sig en... Reunion af Mabel. Og det kan jeg fortælle med stor stolthed og glæde. Den kommer ikke. Og øh, vi snakkede faktisk om den for, da vi opløste gruppen, og det gjorde vi der i midten af 80'erne. Øh, og der besluttede vi egentlig, at det skulle vi ikke. Vi har været samlet et par enkelte gange, men det har sådan været til øh, øh, private sammenkomster, hvor vi ligesom øh, lige gik ind og lavede et nummer. Så, så vi har været, vi har på den måde været samlet. Alle de tilbud, vi har fået gennem året om Reunion, og der har været mange, øh, der har vi ligesom sagt, øh, minderne er det bedste, man har. Altså, jeg synes, vi har set for mange eksempler på reunions af bands, hvor jeg helst havde været for uden at se dem, fordi jeg havde bare et billede, og jeg kunne høre musikken for, hvad de lavede. Og så lige pludselig så jeg, altså undskyld mig, nogle gamle mænd eller kvinder, som står på en scene, hvor hverken fysikken eller stemmen er, hvad den har været. Der er selvfølgelig nogen, som måtte have været helt okay, men. men øh, jeg synes, der har været mange skrække og vi lovede altså hinanden dengang, vi gik fra hinanden, det skulle vi ikke. Altså, det var simpelthen det, og, øh, og det har vi holdt. Og selvom der nogle gange har været nogle store tilbud og mange dejlige penge, så har vi altså holdt fast i, at det skulle vi ikke. Og det synes jeg faktisk er, det er jeg rigtig glad for, så det vil jeg gerne rose mine, mine venner i, i gruppen, at vi har holdt fast i det gennem alle årene. Uh, det betyder så ikke, at Mike ikke kan stå og synge boom boom, hvis han er på turné et eller andet sted i England eller andet. Uh, eller i Danmark. Det kan han jo sagtens. Uh, og jeg ved da, at de to andre i bandet, de har et eller andet fritidsbane, hvor de også engang imellem uh, spiller nummeret. Men det, at Amabel skulle gendannes, uh, det bliver ikke. Uh, og det synes jeg, uh, når jeg kigger tilbage på den tid, vi havde, så synes jeg også, det er rigtigt. Altså, nogle gange, så, så har alting en tid, og så skal man ligesom sige, det var det. Øh, og så øh, kan vi så mindes, det gør vi jo også. Vi mødes også en gang imellem og griner af, af det, vi lavede, eller ser på nogle ting. Øh, kigger på nogle gamle bedder, hører noget af det gamle musik. Øh, og så er det klart, så kommer der en masse fede minder frem. Men øh, hvis vi skulle stå på en scene i dag, så ville jeg, så ville jeg føle det. Jeg ville i hvert fald føle det. Meget mærkeligt. Og øh, jeg vil føle ligesom, at man var på et museum. Og så vil jeg hellere sige, når jeg lige siger museum, at øh, Stortrum er jo faktisk kommet på museum. Og det synes jeg, det, det, er jo, det er jo sjældent, man kommer på museum, mens man er i live. Øh, men faktisk så er den oppe på Ragnarok Museet i Roskilde. Øh, der er den så fået sin flotte plads. Øh, og øh, sammen med Frans Beckerli fra Gasolins Guitar og DAD, øh, Jesper Binzer, så, så der er den kommet i rigtig flot selskab blandt, øh, jeg vil sige, de rigtig store ikoner. Det var vi jo aldrig. Vi var bare poppedrengene. Men de rigtig store ikoner, der er den så kommet på museum, og jeg synes egentlig, det er fint, at vi er på museum der, øh, og at vi ikke er andre steder. Så hvis man... Hvis man får lidt abstinenser af gamle dage, så kan man så tage på Museum og dem. Så det synes jeg er fint. Så der bliver altså ingen, der bliver ikke nogen gendannelse. Øhm, så spørger han egentlig et meget spændende spørgsmål, hvordan var Michael Jackson? Øhm, og nu er det sådan, når man bliver øh, engageret til at lave øh, presse- og mediehåndtering, på sådan en som Michael Jackson, som på det tidspunkt nok var den største stjerne på jordkloden, så er det ikke sådan, som så man sidder og snakker med ham. Man bliver hyret ind af de promotere, der laver koncerterne, og så, hvad der også skete dengang, så blev der så lavet en tur til, jeg tror, det var Bremen i Tyskland, for hele Europa. Altså alle de steder, han skulle optræde, der blev udvalgte medier så inviteret, til at møde ham. Og der var jeg så med sammen med dansk presse. Øh, nu fik jeg så også lov til at følges med ham rundt, øh, hvor han optrådte også i de baltiske lande, så der blev jeg også hyret ind, så jeg fik ligesom mere end Danmark. Øh, men, bare for at sige, at mødet med Michael Jackson, det var, at han kom ind i et rum, hvor der stod 200 pressefolk, med sin... Øh, lille maske på der, og tørklæde på, øh, så man kun så hans øjne, og så sagde han meget, meget lavt, hello, nice to meet you, og det var det. Så øh, det indtryk, jeg fik af ham, fordi man får jo altid det indtryk, når man øh, er tæt på en person, det var, at det var en, en meget øh, frygtsom øh, Uh, hvad skal jeg sige, usikker person. Altså, der var ikke noget. Der var ikke en stor udstråling. Det var ikke sådan, at man sagde, wow, her kommer verdens største stjerne. Slet, slet, slet ikke. Det var det ikke. Uh, det, som var magisk, det var, at når han gik på scenen, så var det jo som om, han blev meget, meget større, end han var. Uh, fyldte meget mere, og der var det ligesom, der, der kom et eller andet der blev sat et eller andet stik i, sådan så at han blev det øh, fænomen. Fantastisk performer, fantastisk sanger, sangskriver på alle måder. Øh, men det var ligesom på scenen, at han var det. Det var ikke udenfor. Og hele hans liv også, og så videre, øh, var jo også en kamp hele tiden i relation til at prøve at dele med den Berømmelse så mange gange jo kan være frygtelig at leve med, når du er så kendt og så berømt, som han var. Øh, der kan man sige, at øh, det er der faktisk ikke nogen mennesker, som egentlig kan overleve. Faktisk vil jeg sige, at, at mange af dem, at de rigtig store stjerner, øh, har jo simpelthen bare det problem, at, at det er nærmest umuligt at leve nogen former for et normalt liv. Øh, og, og det skal man jo så se at det faktisk bliver et fængsel øh, og, og jeg må også sige det, det man så selvfølgelig ser backstage omkring en Jackson hvordan han kom flyvende ind i et privat jet kom op på scenen øh, kørte ud igen med det samme der politik skorte, bodyguards alt det jeg stod egentlig og tænkte dengang det her det er ikke et liv hvor er jeg glad for at det ikke er mig. Der er selvfølgelig noget fascinerende i at, at være så kendt og berømt, men det er ikke noget liv. Øhm, og det synes jeg også, det er bare præget da man ligesom var lidt i nærheden af, af ham de par gange, jeg var at det, var, At det var, det var ikke en lykkelig, det var ikke en lykkelig fyr. Det var en fyr, hvor berømmelsen havde taget fat, og havde, at han var begyndt at betale nogle regninger for det, og sørgelig nok også, endte jo selvfølgelig med også hans alt for tidlige død, som, øh, som jeg stadigvæk synes, det ville have været fantastisk, hvis han havde fået mulighed for at lave sin afskedsturné, og vi ligesom havde oplevet ham for den sidste gang. Øh, men det fik vi så ikke. Og man kan sige også, den samme skæbne med Whitney Houston, også, også en af de helt store sanger og performer, som som også endte på tragisk vis med, med ikke at kunne dele med berømmelsen. Og der vil jeg i hvert fald sige, at øh, den, har, den har mange, mange bagsider, når man kommer i den kategori som, som de store superstjerner. Og, øh, og det gælder også inden for, for skuespillere og andre ting. Altså det at være superstjerne er virkelig noget, som, som jeg plejer at sige, jeg, jeg nærmest kondolerer. Jeg synes nærmest, uha, fordi der er rigtig meget, der kan gå galt. Så, så det var egentlig møde med Michael Jackson. Jeg vil sige, det der var fantastisk, det var, at hans 49-års fødselsdag blev fejret ved den anden koncert i parken. Og da vi fandt ud af det, så fik vi Tivoli Garden til at komme ud, fordi vi vidste jo, at han var meget glad for Tivoli. Og uden han vidste, fik vi kørt dem ud til parken, og så kom der en kæmpe fødselsdagslagkage kørende ind på scenen, og så kom Tivoli Garden og spillede Happy Birthday. Og jeg tror... Det er faktisk en af de få gange, hvor det sagde i hvert fald hans folk, at han var virkelig overrasket og bevæget, fordi ellers er alt jo planlagt. Så man kan sige, at, at det, det, var et, det var et rørende øjeblik, og øh, et øjeblik, som mange husker. Ja, ja, så er vi nok nået til sådan et af de sidste, måske de sidste spørgsmål, som Kirsten har øh, som spørger, hvilken anerkendelse øh, gennem min karriere, som jeg har været mest stolt af. Øh, nu er jeg så privilegeret, jeg har fået forskellige priser for mit arbejde. Øh, jeg har vundet en del kommunikationspriser, statuetter og alt muligt, og det er super, super dejligt. Øh, og de står, et par stykker af dem, hjemme i min lejlighed, og jeg glæder mig over, at man får den anerkendelse for, for sit arbejde. Øh, som musiker fik vi også dengang en masse anerkendelser og guld- og sølvplader, og jeg har også købet en platinplade fra White Lion og Mike, øh, og den hænger på mit kontor i dag, så jeg kan sige, at jeg har fået en masse anerkendelser på den måde. Men måske den anerkendelse, som er aller, aller vigtigst, og som er lidt uden for min karriere, det var egentlig, da jeg blev morfar. Jeg har kun én datter. hun er til gengæld også verdens skønneste datter, vil jeg så have lov til at sige. Og når man kun har en datter, så er man rigtig, rigtig glad for, at hun producerer nogle børnebørn. Og de to eneste børnebørn, to piger, da de her for et stykke tid siden sagde, at de vil gerne fortælle mig noget, det var, at de synes, jeg var verdens bedste morfar. Så synes jeg, så fik jeg den anerkendelse, som måske var den allervigtigste i mit liv og karriere, nemlig fra dem, der skal følge efter mig. Så jeg vil sige, det er nok den pris og anerkendelse, som har rørt og glædet mig mest, og som stadigvæk, hvis jeg kan blive ved med at være verdens bedste morfar, nok er det allervigtigste. Ikke så meget karriere mere, men mere at at de synes det, og så jeg måske også kan være en god far for, for min datter. Så det er, her, det er her, vi er. Men at man har fået alle de andre anerkendelser, super dejligt. Rigtig dejligt. Og det glæder mig hver dag, at man har fået det. Men det andet, det betyder mest. Og så vil jeg sige tusind tak, fordi jeg har fået lov til at være her. Tak for jeres spørgsmål. Uh, tak for den her måde at snakke sammen på, som har været, synes jeg, rigtig, rigtig spændende. Uh, det, som jeg gerne vil sige, som måske er det allervigtigste de kommende år, for at vi kan få et Danmark, som vi jo alle sammen elsker, uh, så bliver vi irriteret på det, og så synes vi, det er for lille og for småt, og jantelov og alt muligt. Men når det kommer til stykket, så tror jeg, de fleste af os synes, at det er et fedt land, vi lever i der skal vi huske, at kunst og kultur er det, der binder os sammen. Det er det, som vi alle sammen kan ligesom sappe ind i. Og det er lige om vi er på Roskilde Festival. Jeg taler ikke om finkultur, kultur, vi går på museer. Men vi skal forstå, at det, som er afgørende for, at vi overhovedet kan snakke sammen, forstå hinanden, reflektere, at vi er dem, vi er i dag. Det er alle dem, der i sin tid sagde, der skal være adgang til kultur. Det er ikke bare for de fine. Det er ikke bare for dem, der har penge. Kultur er også det kreative. Kultur er også foreningslivet. De ildsjælende, de frivillige derude. Alt det, der er legende, skabende, det er sådan set det, der kendetegner os som mennesker. Det er vi ved at glemme. Og derfor så håber jeg, at alle sammen vi vil være med til at støtte op om, at kulturen derude er bare det, som er det aller, aller vigtigste. Det har været en stor del af mit liv, så derfor så kæmper jeg selvfølgelig for den, men jeg håber også, at I andre kan blive inspireret. Så tak for at I så med, og jeg håber, at I også får et rigtig, rigtig godt og spændende liv derude og karriere. Tak for i aften.